Den her video her, den er blevet til på opfordring fra flere af jer. Det handler om at strikke baglæns, det som mange også kalder engelsk vrang. Og jeg har jo flere videoer med at strikke baglæns her på kanalen. Jeg har blandt andet sådan helt almindelig en, som jeg linker til lige her. Og så har jeg også en anden, hvor det handler om at strikke frem og tilbage uden at vende med tyske vendepinde. Og den linker jeg til her. Det, der skal handle om i dag, det er, hvad nu hvis jeg skal strikke frem og tilbage? Hvis jeg for eksempel er ved at strikke en eller anden lille børnebluse, og jeg har et stykke, der skal strikkes frem og tilbage, fordi her for oven, der er der en knapstolpe i ryggen, og den er strikket ret. Altså med ret riller. Hvordan strikker man så ret frem og tilbage? Normalt så giver det jo ikke mening at strikke ret riller frem og tilbage uden at vende, fordi det er så let, og når vi strikker vrang frem og tilbage, eller glat strik frem og tilbage uden at vende, så vil vi gerne slippe for vrangmasken. Men i det her tilfælde, der handler det altså om, hvis maskerne i den ene side nu er ret. Hvad så? Kan man det? Det kan man godt se med. Normalt, når man strikker baglæns, så sætter man jo, så lader man være med at vende, når man er henne i enden. Så sætter man venstre pind ind bag ved højre pinds maske, og så slår man om garnet og trækker over. Og så får man jo så, hvis man strikker ret på retsiden, så får man glat. Men det er jo ikke glat, vi vil have. Vi vil have ret. Så hvad så? Garnet, det skal foran pinden her. Og pinden, den skal sådan lidt akavet ind, så den skal ligesom ind her bagfra. Og så slår vi under pinden. Sådan der. Og trækker igennem. Og lad masken glide af. Lad bare garnet blive her foran. Stram lige lidt til selvfølgelig. Ind bag i masken. Slå nedenom. Og det kan også sagtens gøres bare ved at vippe pegefingeren. Jeg viser det i en lidt stor bevægelse her, fordi så er det lettere at se. Så ind bag i. Nedenom. Og det er jo vigtigt, at den ikke kommer ovenom, den skal nedenom. Nu kan du se, nu skal vi have glat strik igen. Så tager jeg garnet bag ved arbejdet. Og så tager jeg glat strik hele vejen hen her. Så det er altså bare, så stikker jeg pinden ind bag i venstre, eller i højre pinds maske, slår om og trækker over. Ind bag i, slår ovenover, træk over. Ind bag i, slår ovenover, og træk over. Sådan her. Og sådan foregår det bare hele pinden hen. Sådan her. Sådan. Så har vi vores tre masker igen. Så skal vi altså have garnet foran arbejdet. Og ind bag i. Slå nedenom. Så nu er der altså nedenom. Og træk over. Ind bag i. Slå nedenom. Og træk over. Ind bag i. Slå nedenom. Og træk over. Sådan der. Så kan garnet komme om bagved. Og så er vi klar til at strikke helt almindeligt. Ret igen hen over alle masker. Man kan holde garnet på forskellige måder, når man gør det her. Og jeg har jo bare vist den måde, jeg selv foretrækker at holde garnet på. Du kunne også sagtens have haft hånden eller garnet over i højre hånd, så ville det minde lidt mere om venstre håndstrik. Så den her video her, den håber jeg er til hjælp for dig, der gerne vil slippe for at strikke frem og tilbage. Altså strikke vrangpinden, som der har brug for at have nogle retmasker i siden.